psykolog 1 og psykolog 2. I kigger ligesom meget over på lyset. Ja. Er I klar? Ja. Ser I godt ud? Ja. Er I in the zone? Yes. Godt. Og go. F hvor psyko. Nej, se hvor psyko. Ja. Men det er bare, at hvis vinden blæser ind foran en figur. Ja, jeg ved hvad, det er faktisk lige før. Ja, lige før du laver den der, det laver du. Ja, den laver den. Det gør du hurtigt. Ja, det gør vi da. Det gør vi da. Og go. Ja, perfekt. Super, det giver meget mere mening. Det er mere fortjent med lyset, ikke også? Jo, var lidt. Så prøver vi. Det giver rigtig god mening. Ja, det er meget bedre. Ja. Jeg tror, det kan ikke komme den videre, fordi så kan den anden. Yes. Er det okay? Det er okay for det. Det er godt. Dan, jeg ved ikke, hvad det er for nogle tendenser, du har med den der alien. Er I klar? Ja. Værsgo. Yes. Det bliver bare nogle der. Du kommer ind over ham, så du ligesom ender her-agtigt, ikke? Jo, så du står sådan her, så skal jeg hele dagen med os, ikke? Er I klar? I må gerne starte med at smile. Og go! Perfekt. Det var lige præcis det tempo der. Klar? Vil det være mærkeligt, hvis han er på den anden arm nu, Dan? Eller er det ligegyldigt? Det ser bedre ud lige meget. Det er ikke samme sted. Nej, det er ikke samme sted. Nej, noget som helst. Så hvis nu, at vi prøver lige at tage ham over på den anden arm, ja. Han ser nemlig mindre ud der. Ja. Så tager jeg lige stativet. Det er godt, ja. Så kig endnu længere op. Endnu længere op. Du ser stjernerne, du ser månen. Du ser også nogle UFO'er, der flyver rundt. Så kigger du over på UFO'en der. Ja, se. Wow, det er rigtig godt. Rigtig godt. Og så kigger du lidt over. Der er også en UFO lige endnu længere over. Der flyver der. Og du kigger mere op med hovedet. Mere op med hovedet. Endnu mere op med hagen. Ja, helt op. Så skal du ikke længere op med den, Claus. Ja, der. Og så kigger du lidt ned igen, Cherie. Med ansigtet bare, mens du kigger lidt rundt. Ja, det er godt. Ja, du lurer os. Du er der. Du indtager os. Ja, det er meget sensuelt. Og så kigger du lidt ud til denne her side herovre. Ja, der. Det er rigtig godt. Hold den, hold den. Hold den. Super godt. Og igen, bare lige godt i bordet. Jeg skal lige finde ud af, hvor jeg skal være. Ja. Så prøver vi igen. Røg, hold igen. Og tak til Røg. Og så siger vi, go Maria. Og så siger vi tak til Røg. Og Maria, go. Ja, vi tager den lige igen, og så smiler du. Ja. Eller det er det. Ja. Der. Så prøv lige, må jeg lige se, hvis du går, hvor tager du hænderne hen? Ja, og så gør du det meget hurtigere end det der. Så prøver du at komme med noget Carl Emil. Nej, ikke engang. Det er faktisk lige før, du godt kunne gøre sådan der med håret. Det gør vi med Carl Emil. Okay. Hår først eller hænder først? Hænder først. Så kan du sådan set bare lade det stå og køre, Claus. Hvis du kan det, eller så bare komme med vinden nu, ikke? Er du klar, Maria? Jep, op med hænderne. Fint. Spørgsmålet var, om vi skulle fotografere Lukas på den der lidt engleagtige måde, som Marie også blev. Så engleagtigt, så se så ung og glad som muligt. Så man lader som om jeg er meget yngre og tyndere end jeg er. Og det bliver sgu svært, Lukas.
Nej, det har du lovet, det ikke gjort. Det kan jeg godt lide, det synes jeg. Ja, det gør det der. Det er da også. Det er også i Det er orden. også lidt sødt. Carl, kan du lige få fyret noget røg op bagved, så vi kan se den der bjælke? Kigger væk. Kig væk. Ja, og så når jeg siger go, så kommer du om. Og go! Ja, se nu der, mand. Mand, det er jo et studie i skønhed. Så pas på ledningen her. Og så lige lidt mere om bagved over mod lys lampen derovre. Skal vi prøve klar? Ja. Er du klar? Jeg tager den lige på go. Okay. Og skal du tage dem af? Jeg tager dem af. Og go. Så hver gang man ser mig, så gør jeg sådan her. Ja, det står stille. Så sagde det. Klar? Ja. Lige her i næse i toppen. Der er. Ja, næse i toppen, ikke? Hej. Og klar? Ja. Go! Du vil lige have sat det af. Er du ude, Karin? Og er I klar? Ja. Værsgo. Vil du sige hej? Hej. Hej, Mads. Peder. Det må jeg ind og sige. Ja. Ja, for søren da. Nej, Men jeg laver noget musik med dem også. Altså, jeg laver på at få til at synge, og vi laver det i forestillingen. Lad os lave billedet nu. Maria og Mads til sættet, og og så Lene i kjole. Du skal ende over i kameraet, ikke? Ende over i kameraet? Ja, du skal ende i kameraet. Okay, det forstår jeg bedre. Right? Der. Og så kan vi sige så... Ja. Er I klar igen? Ja. Og du... Ja, lige præcis. Og så den... Og er I klar? Og... Ja. Go! Super. Jeg ser på kameraet. Jeg skal lige gøre det, når røgen sådan lige letter. Ja. Så tror jeg nemlig... Kalder du til? Og det kan godt være, Mads, at hvis nu vi faktisk... En ting, som måske kunne være fedt, det var, hvis nu Mads starter, bare lige på det, Mads, hvis du bare lige starter heromme, og så kommer din bevægelse ud sådan her, og så du ender med dit ansigt, så hvis du laver et eller andet her, så du ligesom kommer ud igennem det der røg, ikke? Lad os prøve det. Ja, så hvis du lige stiller dig på skarpheden, eller på, så tager jeg lige skarpheden der. Vi gør plads til røglæsen. Og så tror jeg, vi skal lige prøve en masse, hvor du så samtidig, når du laver det skridt, så gør noget med armene. Ja. Skal der mere røg? Ja, jeg tager lige skarpheden først. Du står på skarpheden nu, ikke? Yes. Som den har vi der. Det får vi ikke se lige nu. Filmer ikke. Så prøver vi, så hvis du lige giver bare en røg forfra, Carl-Emil. Og så bare en kortere, den skal bare være relativt kort med. Okay. Altså et par sekunder. Og på go. Og go! Perfekt. Lige se den en gang. Ja, lige det er helt rigtigt. Det er godt. Vi prøver godt. Ja. Jeg hørte det. Hvad sagde du? Du kunne godt spare alle de frames, og så lade os køre slow. Ja, det er rigtigt. Det er det bare. Er I klar? Højt foran. Og hvis du sådan kan kigge en lille smule op på ham, Maria, som om han er en anden Adonis. Hvis du tænker på rent kropsligt, at det var mig, der stod der, så kan det være, at du ligesom bedre kan koncentrere dig. Og så kom smilet, så vi vil godt se lidt smil i. Der skal være kærlighed i øjnene. Ja, er I klar? Kærlighed i øjnene. Er I klar? Og Carl-Emil ind foran dem nu. Og værsgo. Prøv at se. Og tak til røg. Og vind. Og go. Fantastisk.
Hvad med det, du sagde før, hvor det ikke var sådan en rigtig kys, hvor man mere sådan så ud, som om man tog... Må jeg se, hvordan det foregår det? Det var lidt, det har vi lavet. Ja, det er lidt sådan noget med, at bare var, det snakker vi om, det orddeholdsamt, der var meget tæt. Men kunne vi så lave den med sådan læberne meget tæt på hinanden, et par millimeter fra? Måske kunne vi lave sådan noget, altså... Ja. Sådan der, ja. Det ville være fint. Enormt sensuelt. Ja, det ville være rigtig, rigtig fint. Og så optager jeg det behind the scenes, så kan man se, at de ikke rigtigt kysser. Men prøv at se, så skal vi lige dreje en lille smule. Og så siger vi bare tak til Røg og go. Perfekt. Hun er en, Mads. Here we have our starlet, Cherie. Hello. Preparing for unity. We're working wonders. Nå, det var da meget godt. Claus, hvorfor står du der bag den der papkasse og lurer? Hvad er det? Du kan jo næsten ikke se ud og ind over, jo. Oh my god. Hello, baby. Here we are. Vi skal se nu. Denne her Queen Inviana. Hun er denne her skønheden selv. Hun er kærlighedsguden Unity. Foreningen mellem det feminine, det maskuline, foreningen imellem energier. Og det er det, hun skal vise, både med noget sensualitet, lidt erotik, men også med en skønhed, en glæde, både med... Du ved, nogle gange er det lille, rolige blik rigtig godt, når jeg siger for eksempel, prøv at smile langsomt og kigge ind i kameraet. Når du skal kigge ind i kameraet, så er det lige ind i linsen der selvfølgelig, ikke? Ja. Og så nogle gange med hånden op, eller et eller andet. Vi tager det bare igen og lige ser, hvad virker godt, ikke? Og klipper sammen. Og klipper jeg sammen. siger ikke noget, jeg laver bare et eller andet. Ikke endnu, nej. Så der kommer men jeg bevæger mig ikke. Nej, du står bare stille, hvor du er. Du er stille nu, og så senere hen kommer der noget, hvor du skal lave noget sang også, og så tager du måske hånden op og sådan noget, og skal synge Unity og sådan noget. Men stadigvæk det der med, at vi fokuserer på øjnene og skønheden og sådan nogle ting, ikke? Det er meget det. Og du må ikke være bange for at blinke. Selvfølgelig blinker du en gang imellem. Og vi kommer til at skyde måske 30 sekunder, hvor du bare står og kigger. Ja. Fordi vi er nødt til at skal have noget. Også hvor du bare står helt stille. Er det sådan som... Ja, fordi erotisk, det bliver jo meget sådan, mere sådan, du ved, forførende-agtigt, ikke? Ja. Men det er jo også, altså hun er jo også, altså hun er jo ikke... Altså, hun det er jo ikke sex. Karakter. Nej. Altså, hun er jo en sådan... Hun er en forfører, men en forfører på en rigtig... En smuk, jeg vil ikke sige uskyldsren, men alligevel sådan den ægte energi, det smukke, men også det bløde. Og så har hun hen til håret igen. Kigger du stille og ruller op mod UFO. Rigtig godt. Yes. Ja, hun kigger også ind i kameraet faktisk. Ja, rigtig godt. Det ser i hvert fald fedt ud hernedefra. Ja, det ser også fedt ud. Så får lige Lukas og hen til mit plads. Og det sidste kan man få kamp. Er I klar? Ja. Fint. Og så viser de dig ind i lyset. Det vil sige, at jeg kommer gående ind i billedet her. Ja. Og der kigger Dan på dig hele tiden, ikke? Og så bliver du, men du starter med at være henvendt over mod Dan, så viser han over i lyset, hvor du så fortsætter. Og det er altså relativt hurtigt, du skal gå, ikke? Jo, det er klart. Hvor kommer jeg ind i billedet hen? Du faktisk kommer helt herhen for mig.
Skulder ved skulder. Ja. Og så er det den her så det her. Ja, lige præcis. Yes, præcis. Ja. Og han synes, pas på ikke at dreje alt for meget rundt. Okay. Godt, okay. Og hurtigt den her gang. Ja. Og værsgo. Perfekt. Og du får ikke det der, du får bare det øverste klasse. Ja, det er relativt meget. Jeg tager lidt mere med den her. Klar. Glad. Ja. Fint. Så nu er det faktisk tak til De to dejlige mennesker. de to unge. Tak, du kalder os til. Det er ikke noget. Det er til nu. Eller hvor man bliver glad for noget klasse. Okay. Hold op, hold op. Så tager vi skarpheden igen. Hvad siger I til den her? Ja, det er også en god idé. Det er faktisk en endnu bedre idé. Det synes jeg, jo, det er så. Det er godt for. Og så væk fra Røg, Karl Emil. Og selvom det var sådan en lyn. Sådan er det jo. Det er godt. Sådan skal det køre i spor. Jeg er klar. Okay. Og go! Så gør du lige hård. Nej, den er sgu god. Nej, den er god. Nej, den er god. Den er flot. Den er flot. Det er en igen. Det er rent sammen. Det er endnu en Weller commercial. Endnu en Velo. Velo commercial. En klip. Hun ærer mig. Hun er på. Du skal ære mig. Og så er en søn, og jeg skal være med. Så nu vil du have det. Og så skal du have ham på den side. Er det ikke skønt? Hold den der. Ja. Og så af. Ja. Og så skal vi have hans øjne. Og vi skal have lidt røg. Vi skal have, hvor han virkelig får skinnet i øjnene. Ja, den burde prøve at se bag. En gang til. Hold. Hvad var det, du ville sige? Hvad tænkte du? Ja, at det der med den vindmaskine, den gjorde sådan her, og så blev det der bagved. Ja, det var faktisk det. Ja, det er det. Vindmaskine. Jeg holder i min kæft. Ja, så han er i ret meget mere vind. Ja, det er det. Det giver ikke den op i håret. Ja, men det vil faktisk også være fint. Det er godt. Ja. Er du klar på? Godt. Ja. Og så kommer jeg nu. Super godt. Hvad sagde du? Hvad siger du? Du må gerne kaste det lidt rundt. Det bliver jo naturvendt på, når du gør det hurtigt. Jeg skal lige se, hvor du ender, Lukas. Du må godt, Lukas, tænke på at have ansigtet mere derover af, end sådan der. Og så kan jeg være lidt mere henvendt herover, Lukas. Herover. Ja. Du skal kigge i kameraet, men dit ansigt må godt være drejet en lille smule. Ja. Er du klar? Så synger du et eller andet. Tasting your love. Yes. Nå. Det er bare lige det, indtil videre, det er bare lige. Så skal vi have der, hvor de kommer sammen. Bye-bye.